Wow. Hvad synes du? Ligner ikke lidt prinsen på den hvide ridder? Eller hvad det hedder. Den er faktisk også ret tung af sådan noget, reklamehejs at være. Det er sådan... Det er sket. Rebecca, jeg er levende igen. Nej, Thomas, stop det pis. Jeg er ikke Thomas. Det er mig. Max. Jeg har besat ham. Det er sådan, det føles. At trække vejret. At være levende. Se, jeg har hud igen. Jeg kan mærke kulde. Jeg kan mærke varme. Jeg kan... Hvad sker der? Er det virkelig dig, Max? Tak fordi du så med. På TV2 Play kan du allerede nu se snigpremiere på afsnittet, der kommer i morgen. Du kan også se flere klip lige her.